Til gengæld, så er Acid helt vildt godt. Blæ. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Pokémon Shield, som altså meget gerne. Må I meget gerne efterlade like og kommentar og dele serien med jeres venner. Inden vi har med gutten, som spoiler er den sidste dude, vi skal kæmpe mod, for at få lov til at gennemføre, eller han har i hvert fald det 8. badge, det er det, jeg prøver at sige. Og vi er åbenbart på vej ind, for at jeg kan faktisk overhovedet ikke huske det spil. Jeg har jo selvfølgelig har jeg gennemført Pokémon Sword, og nu spiller Pokémon Shield. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad der sker lige her. Vi er på vej ind i en eller anden, sådan en eller anden vault, og jeg kan simpelthen ikke huske, om den oversætter vault, men det er sådan lidt ligesom sådan en bankboks. Lige herovre, der er der en TM. Charm. Der er godt nok mange af de her TM's, jeg aldrig har fået brugt til noget som helst. Okay, det her det er sådan en debuff-ting. Den er måske meget godt, hvis man spiller mod en eller anden psykopat, sindssygt på. Der er noget med historien der. Der står Sonja. Hvordan poppede hun lige pludselig frem der? Så du er her nu. Det er ikke brillante. Der er meget af de her tapeter, kan fortælle os om Galars historie. De to unge der, de kigger på en ønskestjerne. Og så sker der en forfærdelig ting. En katastrofe faktisk foran dem. Og så kigger de op på et svært skjold, som stopper den her katastrofe. Og så bliver de unge mennesker, så får de en krone på. Så de her tapeter fortæller historien om kongedømmet om Galar. Nå, udfordrer. Hvad tænker du om det? Er der noget, der ligesom er mærkeligt ved dem her? Der er to helte, siger vi. Det er rigtigt. Statuen i hotellet i Motorsuk havde kun én helt. Lige meget hvordan du vender drejer det, så er det i sandhed to unge mennesker på det her billede, og ikke kun én. Der var måske ikke... Var der kun én helt, eller var der to? Og hvad var der skyld i den mørkeste dag? Tak for at lade mig kaste nogle idéer i hovedet på dig. Jeg tror, jeg har nogle teorier nu. Jeg har tænkt mig at forsøge at forske lidt mere i de her tapeter. Du har din gymudfordring, ikke? Jeg hæver på dig. Tag nogle af dem her med dig. For Toby Rives. Toby Rives. Godt, vi bare bliver pumpet med Rives. Det er som, hun er rigtig stoler på, at vi kan finde ud af at spille det her. Og vi kan gennemføre den her udfordring. Bare sådan, tag to Rives, og så se om du kan klare det. Ja, hvad sagde jeg for brug for dem? I skal ikke sige noget nede i kommentarfeltet. Jeg ved det godt. Hvad siger han til jer? To tapeter i vorten viser Galar-regionens fortid. Gætter på, at vi har en moderne helt, og det er vores champion Leon. Hør her, Georgine. Dit mål er at slå superstjernen Leon, og nå at kæmpe mod rute. Du skal tage mod rute 6 og træne op. Okay, hvad det, du siger? Jamen, jeg vil da smutte mod rute 6. Det kommer også tanke om, at det kunne faktisk godt være, at det ville være en god idé at have en... Hvorfor står du og vinker? Jeg kom til at tænke på, at det måske er en meget god idé, at vi får... Hvad hedder det? Et is-Pokémon eller et eller andet. Så lige husk her, hvordan får vi vores map frem? Tænk lige på, vi har kortet her. Han sagde, at vi skulle mod spæk. Vi skal herop. Stover on side. Okay. Så skal vi bare mod venstre her. Det er jo easy. Nå, har vi været herop? Her har vi ikke været op endnu. Searches det. Jeg tror, det er, fordi vi har lidt været herovre. Har vi ikke det? Nej, vi tager cyklen her, og så kommer vi afsted. Jeg kan ikke finde ud af at styre noget som helst. Så tager jeg et billede af skærmen. Det bliver fedt at se det billede igennem. RIP. Okay. Hvad er det næste gym? Jeg vil i hvert fald virkelig... Altså, halvvejs igennem snart er vi. Det er vi så ikke rigtigt, for jeg kan huske det her spil. Det der med at få den legendariske Pokémon og sådan noget, det tager ret lang tid. Til sidst. Tænk en sød Silicobra. Bare se den smukke øjne. Jeg kan ikke, sove eller har den skidt. Det er vores hold... Vi skal sørge for, at Silicobra får lov til at sove. Det er Team Yell. Er det... Hvis jeg ikke vækker mod Pokémon, må jeg så godt gå igennem? Selvfølgelig. Det må du gerne. Altså, de er mærkelige, fordi de er sådan søde, og så som om de bare sådan er lidt... ikke helt ved, hvad de laver. Hey, Jørgine. Er du på vej mod Stoan side? Hej, Team Yell. Kan du ikke lade, os komme igennem? Nej, børn. Du råber alt for meget. Jeg kan ikke lade jer komme igennem. Og vi kan ikke lide børn, der har et challenge-bånd på. Altså, pas. Med alt I tramper rundt, så vækker I Silicobra. Ja, okay, det er selvfølgelig rigtigt. Hvad siger du, Georgine? Vi kan ikke gå forbi dem.
Altså, vi tæsker dem. Okay, vi vælger, at vi tæsker dem, fordi så kan vi få lov til at, at komme forbi. Okay, det er super mærkeligt, men det vil gerne passe på den der City Cobra, og så står de der og larmer. Nu larmer vi rigtig meget ved at tage en Pokémon-kamp. Jeg har fået en Stunky frem. Altså, vi er det der mærkelige tidspunkt, synes jeg, i spillet. Hvor jeg synes, at mine Pokémon er ret sådan skrald. Er det noget med den her, den er poison og normal og sådan noget? Den er i hvert fald ikke, det er jo ikke super effektiv. Hvor jeg synes, at min Pokémon, eller mit hold er sådan lidt mærkeligt svagt. Og så fandt jeg også ud af, by the way, jeg er en idiot. Der forsvandt min internetforbindelse. Ved du hvad? Det er super mærkeligt, hvor dårligt det her internet fungerer. Jeg havde lige lukket mig på online, så vi kunne se, om der skete et eller andet sjovt med spillet. Nå, men det jeg ville til at sige, det var, at for nogle episoder siden, jeg kan faktisk ikke huske, hvor lang tid det er siden, det vil jeg være langt. Der fandt vi en Pokémon ude i det fri, som havde sådan noget gylden aura rundt om sig, og jeg kunne ikke huske, hvad det var. Men jeg skulle faktisk have fanget den Pokémon, det er super dumt, jeg ikke gjorde det, for det betød, at den havde tre perfekte EVs. Og EVs er de der stats, som er sådan lidt hemmelige, og de er vildt gode. Spark. Det kan vi godt bruge. Det er Pikachu, der har lært net ad. Og det er agility, den har lært. Det er slet ikke spark. Vi tager det i stedet for det her. Det er måske dumt egentlig, fordi så har den ikke noget, der ikke er elektrisk. Okay. Potentielt er der nogle Pokémon, vi ikke kan ramme nu. Leon. Er der en Pokémon, som en er god med den? Hvad er den? Okay, vi skal lige teste, om den er poison og sådan noget, fordi det er jeg lidt i tvivl om. Fordi jeg tror, at poison... Er det jord, der er godt mod poison, eller sten? Vi tester den nu. Den er dark. Jamen, jeg er en trus. Nu er vi rent faktisk super effektivt med mønster. Altså, det er okay at disse mig nede i kommentarfeltet, når jeg er så dårlig. Altså, der er nogle gange, hvor jeg bare laver... Mærkelige ting! Det var skidt. Speed bød. Altså, mere rock i hovedet på den. Baby doll eyes. Hvad er det? Er det speed eller attack? Det er attack. Okay, jeg tror ikke, vi slår den ned nu. På grund af det der. Det gør vi heller ikke. Men til gengæld er den super langsom nu. Så tror jeg, vi får den nu. Ej, Cap er jo rent faktisk blevet god nu. I like this very much. Level up. Ej, vores kampe er alt for larmende. Og hvad, jeg efterlader det her til dig, Jørgen. Vandt han ikke kampen? By the way, irriterende, at vi ikke spiller med ham. Det var da irriterende lavet. Det er nok for at sige, for at vise, at han har totalt mistet modet. Jeg tror lidt, det er det, jeg spillet på at vise. Jeg tror, at den, at vi er god mod den her Pokémon. Vi har ikke så meget liv. Skal vi... Take out. Okay, vi skal lige hele... Ej, så flincher vi bare. Det er ikke i orden. I don't want to flinch. Jeg skal virkelig have sorteret det her. Jeg mener, at der er en, en måde at sortere alt ens inventory på. Kan vi lige få noget helse tilbage her? Ej, Sand Attack. Det skal vi bare stoppe med lige med det samme. Sand Attack gør, at vi har svært ved at ramme. Jeg kan huske, i det originale Pokémon-spil, der havde jeg, altså i rød og blå, der havde jeg nogle... Nej, det var faktisk... Jeg kan huske præcis, hvad det var. Da jeg prøvede at fange Mewtwo, der kan jeg huske, at han slog så hårdt, så jeg brugte mega meget paralysering, og så brugte jeg Sand Attack helt vildt meget med nogle af mine Pokémon, fordi så kunne han ikke ramme, og så prøvede jeg at fange ham bagefter. Det synes jeg stadigvæk er en okay måde at gøre det på. Vi er ret heldige, vi får lov til at ramme her. Skal lige sige. Og vi får dobbelt cash, fordi at mønster render rundt med en amulet, der gør, at vi får dobbelt penge for alt, hvad vi laver. Så jeg håber, at vi har mega mange penge til sidst. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. 4K, okay. 4,8K for at vinde. Okay. Skal vi ikke bare lade være med at læse det her, som ikke er sådan super vigtigt for historien? Det tror jeg, vi begynder at køre på. Vi var mega gode sammen, dig og min Pokémon. Og Beta, han tæskede mig sidste gang, vi kæmpede. Jeg kan altså godt tage og tabe. Det betyder også, at du taber nogle gange, når du kæmper. Han kan slet ikke klare det. Han er ikke glad. Men han sagde, at
Jeg ødelagde Lees gode navn og sagde, at jeg var dårlig. Det kan ikke få ordene ud af mit hoved. Hvis jeg er svag, tror de også, at Lee er svag. Men det vil jeg ikke have. Jeg vil ikke lade Lees navn blive ødelagt. Jeg skal lige bruge noget tid på at finde ud af, hvad jeg skal og sådan noget. Vi ses rundt omkring. Og ja, han er helt nede. Men I kender godt det. Jeg kender godt den følelse der, hvis man er lidt shit. Og så taber en kamp og sådan noget. Så kan man godt føle sig lidt dårligt tilpas. Det er sådan noget, man skal lære at leve med. Men det værste er, hvis der er nogen, der siger noget, der gør ondt, ikke? Du er en af de gymudfordrere, som læreren sagde god for, ikke? Mit navn er Opal. Hvis du gerne vil vide mere, så kig på mit ligakort. Sådan der. Åh, hun har... Jeg holder et øje med dig, barn. Se, hvad du kan. Jeg vil gerne se, hvad du kan, når du går all out. Hende der damen, jeg er ret sikker på, hun er en gymleader, og hun har fe-pokémon. Jeg er ret sikker på, at det er hende. Hun gav os også scrollet, så vi kunne faktisk allerede nu finde ud af det. Var de så søde at heale mine pokémoner, eller har de sagt, nej, det har de ikke? Vi er altså lige dumme, og så smutter vi altså lige tilbage her. Fordi vi er så tæt på et Pokémon-center. Og jeg vil rigtig gerne lige bruge, når vi skal lave det og alt muligt. What? Jeg havde en anden idé om, at Pokémon-centeret var lige her. Men det kan jeg godt se, det slet ikke var. I'm sorry. Så kan jeg bare bruge en potion. Lige meget. Vi er her nu. Også fordi vi er så meget, havde vi slet ikke taget skade. Det var bare mest fordi, jeg tænkte, at jeg gerne lige vil have hygget om dem. Og lige have fået fuld liv og sådan noget. Jeg vil også sindssygt gerne vide, hvor vi får en... En sten, en solsten eller en græssten til vores gloom. Fordi jeg tror, den er ret god, når den sådan lige leveler lidt op. Og så skal vi holde øje med fra nu af igen. Hvis I spiller det her spil igennem, hvis I ser de pokémoner, der glitrer, ligesom jeg gjorde der, så husk at fange dem, fordi de er så virkelig gode. Nu ved jeg, det er resten af spillet, kan man sige. Hvis vi er så heldige at finde en Charmander. Med det der, det vil være vildt. Der er en jammask her. Det er det her område, okay. Kommer få sådan en svag mind om det her. Jeg fangede faktisk en jammask og spillede med den, men jeg fik ikke rigtig levelet den op. De kører også Clefairies. Jeg skal lige tjekke, om fighting er godt mod feer. Det kan jeg nemlig ikke huske, om det er. Men jeg ved i hvert fald, at poison er godt mod feer. Ja, det er lort, okay. Okay, fighting er virkelig dårlig mod feer. Metronom. Det er et gøjlerangreb. Det er sådan et angreb, der gør noget helt tilfældigt. Politiet. Jeg skulle sige, det er ikke godt, heldigvis. Det kunne ramme kun to gange. Det var godt. Nu skal vi lige se her. Hvad har du af angreb? Det er faktisk Chris, der har Acid. Så Acid er super godt mod den her Pokémon. Okay. Lad os se, hvad der sker her. Please, self-explosion eller et eller andet. Triple kick. Det burde ikke... Det er et fighting-angreb, så det burde faktisk ikke være så godt mod min græspokémon her. Til gengæld, så er Acid helt vildt godt. Sådan. Så det er super skræmmende, når de bruger metronome. Det kan være, at den får lov til at bruge explosion nu. Det er super effektivt. Ja, i alverden er mistball for et angreb. Igen, det er altså helt tilfældigt angreb, der bliver brugt. Den kan bruge alle angreb i spillet. Den kan også bruge recover, eller den kan bruge explosion. Det har faktisk oplevet, det er sket. Men det er flere gange, tror jeg. Endnu en Clefable. Kig på en Pokémon. Det er en Clefable. What? Jeg kører en Toxic. Se om vi får lov til at overleve. Det er fordi Clefable har ret meget liv, tænkte jeg. Og så vil jeg Giga Drain. Så Toxic er mega, mega godt. Toxic gør simpelthen det, at første runde tager den normal poison damage og giftskade. Næste runde tager den dobbelt det skade. Så tager den fire gange det skade. Så altså, jo flere runder der går, jo værre bliver det for modstanders Pokémon. Og fordi den her Pokémon ligesom sådan en, der kan også selv live ved at stjæle liv. Så kan man ofte få lov til at overleve. Alt muligt, man ikke burde være i stand til. Og man kan ofte gennemklare, især i de her spil, kan man klare udfordringer. Man ikke burde kunne mod Pokémon, der har alt for meget liv, fordi som så bruger Toxic og bare bruger Potions. Så!
Der er sket noget vildt med den der metronome der. Tak. Voldeligt. Skal vi lige... Nej, Elgium får sikkert også tæsk. Men det kunne være sjovt at prøve den, ikke? Tag den lige frem, fordi det er ikke en god Pokémon mod den. Men det kunne lige sjovt at prøve den her. Psybeam. Oh, når den skal recharge for at bruge det angreb. Ah. Og så sige, jeg tror ikke, det er særlig godt, det angreb. Men vi kører bare nogle Psybeam her. Ej, hvad bruger den nu? Vis ikke noget, der er godt mod os. Bullet Punch. Er det ikke insektangreb? Ah, det var crit. Det var ikke særlig godt. Det er super. Okay, Fable. Okay, den burde... Tog den ikke... Tog den starten med at tage skade? Den tog da ikke... Tog den poison damage der? Seed bomb. What in the world? Tog den overhovedet poison damage sidste runde? Det synes jeg var meget mærkeligt. Er det her en bug? Er vi ikke enige om, at Clefable ikke har taget poison damage i tre runder nu? Og okay, nu dør min Pokémon på grund af det, eller hvad? Okay, det er heldigt. Det var et fighting-angreb. Den har da ikke taget poison damage i tre runder. Er der et eller andet, den har kastet, som gør, eller har den et eller andet skin, et eller andet, så den ikke får skin? What? Hvad sker der for hack? Okay, du tog noget tid at tæske. Vi fik over 7k. Jeg er... ærligt, rimelig fan af... Okay, kan vi trykke sort her? Nu skal jeg huske at gøre det. Fight type. Ej, hvor er det dejligt. Hvorfor har jeg ikke gjort det tidligere? Prøv lige at se, hvor er der styr på mine potions nu, mand. Så er der styr på det hele. Men 60k for lige at klare det der. Okay, der er Yarmasks. Dem har jeg fanget masser af. Hvis vi ser en vild Pokémon, så vil vi gerne tage den. Men der så smutter vi altså bare videre. Også fordi jeg tror ikke... det er måske slet ikke her, vi skal op. Det var det ikke. Hvis vi ville fange en anden super vandpokémon. Det minder mig om, har vi overhovedet fået en fiskestang? Men det tror jeg heller ikke. Jeg tror, det er vandbyen. Ja, der var en kaktusdame. Er det her en double fight? Eller hvad sker der herom? Jeg skal også huske at kæmpe lidt. Det bliver vi dog nødt til. Og det kan vi få masser af penge egentlig for den her double fight. Ved du hvad, vi tager altså lige den her, for jeg tror vi får cash, money. Okay, damer. Så er det tid på et check-up. Okay, hvad har I af Pokémon? Medic. Det er Togetic og en Pornhjort. Mønster Pikachu har jeg fremme. Jeg tror faktisk, at vi er super effektive med ild mod Pornhjort. Og så... Jeg tror faktisk, vi er dårlige med Pikachu. De er højt level, hva'? Okay, Pornhjort får bare test. Fair nok. Jeg tror, den er stål og insekt, så det er sådan to ting, som vi egentlig er gode mod med ild. Fair nok. Ja, den er flyvende. Godt. Ikke fordi det var super godt alligevel. Pikachu, lad være med at dø. Vi skal skifte. Jeg tror, vi skal skifte. Hvis vi ikke finder en sten snart, så skal vi have skiftet Pikachu ud. Det var en der crit. Ej, det var ikke meget skade egentlig. De er virkelig højt level her. Det kan sgu godt være, at drenge og piger, vi bliver nødt til at tage nogle kampe her, fordi... de er alligevel sådan 5-6 level højere end mig. Så er det fordi, spillet regner med, at vi har været ude i det der... store vildt område i lang tid, og måske har hygget os og sådan noget. Overhovedet ikke det, vi har gjort. Vi har bare smuttet videre med det samme. Og vi har lige fået headbutt med mønster. Det er et normalt angreb. Det er ret meget skade, men er normal angreb. Men jeg tænkte bedre at have en ember. Og hvor meget får vi for det her? 15k for at vinde. Ranger bliver, det kan virkelig godt betale sig at have den der dobbelt penge på. Altså, jeg fik jo slet ikke det her antal penge for at spille sidste gang. Hvor er det vildt, mand. Double cash. Ja, tak.
Skal vi også lige tæske hende her? Eller, vi tager så lige nogle kampe her. Det bliver vi sgu nødt til. Jeg føler virkelig, vi er bagud. Er vi ikke det? Eller var det bare... en sorg? I like sorg. Og mig har brugt, han er faktisk en ret fin Pokémon. Level 31 også. Altså, de er jo højere levels. Altså, man plejer sig selv at være lidt højere level, end de forskellige trænere rundt omkring. Det er vi ikke engang. Altså, det er vi slet ikke nu. Det er lidt rip. Det er ikke så godt, da. Jeg vil gerne skifte til Elgem. Ja, okay. Vi bliver nødt til at kæmpe mod nogle trænere. Jesus. Undskyld, jeg håber ikke, det larmer så meget, når jeg kommer til at ramme min mikrofon. Jeg er forresten stadig virkelig glad for den her mikrofon. Okay, Psybeam. Okay, det er ikke så godt, det der. Den bulker bare op for at gøre mere skade. Og den er hurtigere end også. Det er ikke så godt. Smuk. Okay, det kunne godt have betalt sig bare at skifte. Jeg ved, hvordan LGM udvikler sig. Er det bare level? Tror jeg. Vi må bare se. Jeg har aldrig brugt den før. Så vi får lidt tæsk. Nu små lige videre her, og så ser om vi lige kan tage en ekstra træner eller et eller andet i den her kamp. Jeg synes, at vi lige tager LGM op her. Okay, videre med os. Hvor meget fik vi for den kamp? Det fik vi også sindssygt meget, sikkert. Der har vi en TM heroppe. What is this? Dick! I do like that. Er det ikke noget med Pikachu kan lade Dick? Det er sådan super åndssvagt. To fossilerede fisk. Det er hende der damen, der er lige deroppe til venstre. Hun kan revive fossiler. Der er en jammers der. Det er faktisk ikke dig, jeg vil lege med. Jeg vil bare have den der. Den er nice. Hvis det er en Pokémon, der bruger meget light screen og sådan noget, holder den her, så holder der light screen og barriere i længere tid. Det er ret fedt. Kan du revive Pokémon eller hvad? Okay. Det er vist noget med, at man kan lave sådan nogle psykopat-mærkelige fossil-Pokémoner i det her spil. Så hvad, skal vi ikke lige... Jeg har lyst til at lave noget dumt, før vi lige slutter det her afsnit. Jeg tror, at vi har... Dick et eller andet sted her. Vi har Dick her. Use the item. Hanløn, Cap kan lære det, og Pikachu. Det er nemlig, det er ret grineren, at Pikachu kan lære det, fordi ofte er man i sådan elektriske kamp mod hinanden. Og så det, at man kan Dick, det var sådan super nice. Vi har Agility eller Double Team. Eller vi tager Agility. Vi siger farvel til Double Team. Og så tror jeg faktisk også gerne, at jeg vil have Cap kan det. Det er i hvert fald bedre end alt muligt andet, ved du hvad? Også fordi, så har han reelt en chance mod... hvis han kommer op mod en elektrisk Pokémon. Så Rotogon er virkelig... Det er så dumt, jeg har en vand-Pokémon, hvor hans dårligste angreb er et vandangreb. Jeg tror faktisk hellere, jeg vil have jordangrebet her, end jeg vil have Headbutt. Sorry. Hvad med Whirlpool? Det er ikke super godt, det jeg har. 60 pp. Cannot learn. Der er ingen, der kan lære de her gode angreb. Scary Face, Rock Blast. Det er nogle dog. Okay, jeg tror, jeg har de ting på til gengæld. Sand Tomb. Retaliate. Okay, vi har ikke nogen TM, der er super gode. Okay, fandme. Tusind tak, fordi I har set med. Husk, at jeg havde et kæmpe stort fedt like og abonner på kanalen. Og ja, så ses vi i næste afsnit. Husk lige at tjekke merchet ud. Og del serien med jeres venner. Please gør det. Nogle flere til at se den her dejlige serie. Og jeg glæder mig virkelig meget til at prøve det hele tiden. Ses alle sammen. Hej hej.